Der er ingen tvivl om, at her i FC København, der forventer de, at du er der 100% til hver træning og til hver kamp. Jeg har godt kunne mærke det pres, der er, det der med, at du skal vinde alle kampe. Det har jeg lige skulle vende mig til. Jeg tror for rigtig mange, der er fodbold, det betyder alt, og det er det vigtigste. Altså, det er det på ingen som helst måde for mig. Det er min familie, der betyder alt. Tidligere i min karriere også brugte golf rigtig meget til ligesom at koble af. Når jeg tager derud, jamen, så ved jeg, at hvis jeg ikke fokuserer på at spille golf, så kan jeg lige så være med at tage det ud, fordi så får jeg ikke noget af det. Og det har ligesom været med til at slukke min hjerne, som jeg gjorde tidligere i min karriere ved at sove, dengang jeg var ramt af den depression der. Så nu, så, når der er tid til det, jamen, så tager jeg ud og spiller golf. At jeg har fået det mindset, det har også gjort, at jeg har gjort det så godt på fodboldbanen. Så lagde jeg det der pres på min egen skulder om, at det skal lykkes, og det i dag skal du lykkes. Og det er vigtigt at spille godt i dag, fordi det er de her kick, og faktisk efter at jeg mødte Louisa, og vi så også fik den lille. Det var også på en måde en game changer for mig, fordi så kunne jeg slappe af. Så kunne jeg tage til fodbold og bare nyde det. Jeg er blevet meget bedre til ikke at tage fodboldspillerne med hjem i mit privatliv. Altså når jeg parkerer bilen og går ind ad døren, så er jeg ikke fodboldspilleren mere. Så er jeg familiefar.